Hvad for en saurussen? For længe, længe siden, bag tidens fjerne tåger, dybt inde i sumpen, i slammet og i slimen. Knidre, knuse, knase. Se, det er et æg. Knidre, knuse, knase. Ud kommer et ben. Knidre, knuse, knase. Skallen sprækker. Sikke en sød måde at sige hej på. Når den er blevet voksen og stor, vil den sprøl få sumpen til at skælve. Men hvad er det dog for en? En hvad for en saurus? Stakkels lille hvad for en. Han er helt alene. Hvor må hans familie? Han må have nogen, skulle man mene. En dinosaurus kommer trampende. Den er kæmpestor. Hej store dinosaurus. Er du min mor? Vær nu ikke fjollet. Prøv lige at se. Din mor? Det kan da ikke være mig. Vi er alt for forskellige, mener jeg. Stakkels lille hvad for en. Leder efter kærlighed. Hov, måske er det min mor, der kommer der, hvem ved? Hej Megadinosaurus. Er du min mor? Hun må være et sted, men er hun så stor? Vær nu ikke fjollet, din mærkelige lille fyr. Væk med dig, for jeg spiser alle dyr. Afsted vandrer hvad for en. Hvor går han hen for at finde familie, kærlighed og hjem? Han vandrer gennem ørkener, gennem sumpe og over sletter. Han oplever stegende hede. Selv i regn bliver han ved med at lede. Han kommer ud, hvor verden den ender. Det sted er der ingen andre, der kender. Og lidt efter lidt bliver han større og større. Han ligner noget ganske særligt. Hvad er det dog, helt ærligt? Det modige lille væsen tager videre ud i verden. Hans rejse er lang, det er en farlig færden. Men så højt oppe på et bjerg får han øje på en hule. Tør han tage derop? Han ryster en smule. Måske der bor et monster eller andet kryb, men hvad hvis hans mor venter i hulens dyb? At komme op til hulen tager nok ret lang tid, selvom han er som modig, for turen den er strid. Oppe fra hulen lyder en frygtelig rumlen. Hvad sker der i bjerget med al den bumlen? Da han kommer nærmere, er der varmt, og det oser. Hvad er det mon der sker? Hvad for en op ad bjerget moser? Og ud af hulen kommer et dybt rungende brøl. Se lige den store mund med alle de skarpe tænder, og se de flammer, hvor de brænder, den enorme snude små røgsøjler udsender. Men flammerne dør ud, og røgen forsvinder. Hvad er det monsteret siger oppe fra bjergets tinder? Åh, kære lille drage, min unge, min skat, du har fundet hjem gennem sumpe og krat. Du var ægget, jeg tabte, da jeg gennem luften fløj. Jeg vidste ikke, hvor det var landet. Det var noget frygtelig møg. Og din vej hertil var ikke af de nemme, så meget desto bedre, at du endelig er hjemme. Åh, min søn, du er blevet så stor. Jeg er så stolt af at være din mor. Kom og put dig her hos mig. Nu er vi sammen, du og jeg. For længe siden, da dinosaurerne gik på jorden, havde en lille drage endelig fundet hjem til moren. Slut.